Lad mig se en gang. Jamen, der er jo kommet et brev til julemanden. Og hvor er det kommet fra? Det er kommet fra Lystrup. Lystrup, det må være i Danmark. Det må være, det er ikke et sted i Jylland. Jeg er ikke så kendt med postnummerne. Det plejer at være Rudolf, der sørger for, at jeg kommer rigtig rundt. Men se her, der er jo i brevet, der er jo så mange fine tegninger. Jeg har lige åbnet det med min fine kniv. Prøv nu lige at se her. Til julemanden. Til julemanden. Ej, hvor er de flotte tegninger. Det er fra Marius. Fra Marius, der har tegnet. Hold da op. Jamen det er, jeg har lige siddet og kigget lidt i dem, inden jeg sender det her til jer. Og jeg har set så mange fine tegninger. Og der er simpelthen så mange, så jeg har svært ved at vise dem alle sammen her nu. Hvor er de flotte. Det må være en rigtig, rigtig god skoleklasse, som har lavet så mange fine tegninger. Men jeg ved I hvad, jeg kommer nok til at sidde og kigge på dem senere, og rigtig kigge, hvor fine de er. Men jeg vil sende en hilsen til jer som tak. Tak fordi I har gjort jer så stor umage med at sende de her fine tegninger helt herop til Grønland, hvor jeg fandt dem. Jeg håber, I alle sammen får en rigtig glædelig jul, og I kan være sammen med jeres allernærmeste og hygge jer, selvom det måske er lidt anderledes, end det plejer at være. Glædelig jul fra Grønland, fra os alle sammen heroppe. Julemanden, julemor og alle nisserne. Ho, ho, ho.